Jeg leder. Normal Skyland, nej. Skyland, ja, nej. Bubble D 2. Har du Worms? Nej. Jo. Det ligger jo. Mere Fortnite. Star Wars, nej. Hvad fanden i helvede? Men nej. Er du sikker på, at du ikke vil spille det? Ja. Kom nu. Jeg gider ikke. Men jeg gider ikke spille computer. Så kan vi gå udenfor. Mm-mm. Så bliver jeg bare siddende her. Men jeg gider ikke spille computer. Jamen, så kan vi gå udenfor. Men jeg gider ikke udenfor. Jamen, så bliver jeg siddende her. Men jeg vil ikke have, at du skal blive siddende her. Jamen, så kan vi gå udenfor. Men jeg vil ikke udenfor. Så bliver jeg siddende. Prøv lige at lade som om der ikke er noget, der findes steder udenfor. Jeg bliver siddende her. Ej, kom nu. Vi kan enten spille computer eller gå udenfor, fordi jeg gider ikke Xbox. Men jeg gider ikke computer. Men så kan vi gå udenfor. Det er kun de ting, du vil. Vi har spillet Xbox hele dagen. Og det vil du da også der. Ja, der vil jeg spille online, men der vil du hellere local, og så spiller vi det. Så kan vi også spille online. Men jeg gider ikke Xbox endnu. Har jeg en mobil? Ja. Så ringer jeg bare og siger, at jeg vil hjem. Men jeg kan ikke. I don't know. Hvor er din mor egentlig? Egentlig ikke. Hvorfor er du ikke bare udenfor? Fordi Det er da sjovere end at spille. det synes jeg ikke. Telefonen er ret, det lagger mega, når det er, man optager. Hvis du godt Jens Forum, han spiller anden på en server, der hedder My Little Creeper. Ja. Eller det vidste jeg ikke, men jeg kender godt serveren. Og han får sådan et spørgsmål på et tidspunkt. Hvad vil du gøre, hvis du skulle blande? Hvad for nogen vil du blande, hvis du må blande 3 dyr, som du selv skulle vælge? Sådan, og hvordan vil det se ud? Det er et interessant spørgsmål, men jeg tror nok, jeg vil vælge en blanding af et pindsvin, et stinkdyr og Pikachu. Og jeg tror nok, den vil komme til at se sådan her. Så er det bare, så er det sådan
stinkdyrhale på en pindsvins krop, og så er det Pikachu's hoved. Nej. Vi skal lave det sammen. Jamen, jeg gider ikke Xbox. Nej, og jeg gider ikke computer. Eller ud. Hvem siger så, du skal det? Bestemme, at vi skal spille computer. Det siger jeg heller ikke. Jeg siger bare, at enten så kan du komme op og spille, eller så kan du gå med mig ud, eller så har vi ikke noget at lave. Nej. Og jeg kan ikke komme hjem, fordi jeg ikke kan nummeret. Han gider ikke... han vil kun spille Xbox, og det gider jeg ikke, fordi det har vi gjort hele dagen. Jeg gider ikke kun Xbox, bare ikke de to ting. Så jeg siger til ham, at vi kan... Enten så kan vi gå ud, eller så kan vi spille sammen på computeren, og han gider ingen af delene. Jeg gider ikke lige det er fordi, jeg ikke spiller Minecraft, men jeg spiller i det hele taget ikke computer mere. Så kan du bare gå med ud. Det gider ikke ud. Ja, det synes jeg. Så gør jeg det, kom. Ja, så skal jeg bygge lige ud det der areal. Så er jeg ikke lyst til. Jeg har også min trampolin over.